3, 2, 1. Goddag og velkommen til debatten. I dag skal debatten handle om sociale medier. Vi byder velkommen til Birgitte fra Ældre Sagen. Hej med jer. Hej Birgitte. Det er dejligt, du kunne komme i dag og være med. Jeg er glad for at være her. Ja. Og så præsenterer vi lige den anden debattør, som er Nicoline fra Ungdomsklubben. Hej! Hej alle sammen derude, det er mig, der er Nicoline. Hej Nicoline. Hvordan går det? Det går fint. Nu til første spørgsmål. Synes I, det er for meget at skrive alt på en blog? Nicoline, du får lov til at starte. Nej, det er super dejligt. Jeg vil rigtig gerne vide, hvad folk de laver, og specielt hvad jeg laver. Ikke? Fordi folk kan vide, hvad jeg laver. Jeg er super lækker, og nu var jeg lige ude at tisse. Og nu tørrer jeg mig, og nu smører jeg leverpostejsmad, og jeg hentede nogle børn, og jeg var også lige til fodbold i går. Alle ved, hvad jeg laver. Ja, det eneste minut. Okay. Hvad synes du om det, Birgitte? Altså, nu er jeg lidt ligeglad med, hvad andre folk de laver. Altså, så må man ringe og spørge, hvis man har lyst til at vide det. Altså, jeg behøver ikke skrive det til. Ja. Nå, og nu til næste spørgsmål. Følger I selv nogle blogger? Birgitte, du får lov til at starte. Nej, altså nu er jeg ikke sådan helt meget på internettet. Jeg kan bedre lide at læse bøger og sådan noget, fordi... Ja, så nej, det gør jeg ikke. Altså, der kan I lige høre, at jeg taler til en rigtig mormor. Jeg følger selvfølgelig... Jeg er også en mormor. Jeg følger alle mine venner bloggere. Og jeg er også selv blogger og lægger ind, hvad jeg laver hele tiden. Og så til næste spørgsmål. Har I selv en Facebook? Nej, jeg har ikke nogen Facebook, men mine børn, de bruger det meget. Jeg har en Facebook, og jeg elsker Facebook og spille tak med vennerne og lægge billeder og videoer. Det er super dejligt. Okay. Hvorfor tror I, der er så mange, der udstiller sig selv på Facebook og andre sociale medier? Det er nok fordi, at de gerne vil vise verden, hvad de kan, og hvad de laver, og pære sig selv. Jeg har været med til næste år. Det er super dejligt. Okay. Spørgsmål. Hvorfor tror I, der er så mange, der mobber på Facebook og andre sociale medier? Det er fordi, at det er lyst til, og hvis man ikke står ved det, så lad være. Altså, mobbe, det er ikke det er dem, der mobber. Det er dem, der er gode. Og dem, der mobber, det er de dumme, fordi de kan bare ikke tage sig sammen, fordi de bliver mobbet, fordi de er grimme, eller tykke, eller fede, eller bumsede. Ja, det er fint. Men det er Birgitte sidder til at sige noget. Altså, jeg synes, det er sandt for dem, der bliver mobbet, fordi de bliver jo kede af det, og det er sådan noget, de aldrig glemmer, så det skal bare lade være med. Okay, og så er nu til sidste spørgsmål. Men jeg skal lige ud og pudre næse lige et øjeblik. Ja, så nu er jeg tilbage, og se så. Ej, ham der er den lækker kammermand. Har I set ham der? Hvorfor tror I, der er så mange, der har sex på åben skærm? For eksempel på chatroulette? Det ved jeg ikke, men det er ulækkert. Jeg synes, det er meget tilpassende. Hvis jeg gerne har lyst til at se folk have sex, så gør det bare på chatrouletten. Det er dejligt. Det er bare dejligt. Jeg dyrker det også selv. Tusind tak for i dag. Vi ses næste gang, hvor det handler om andre ting. Okay, bedstemor, skal vi lige tage med på klædesvælden? Skal jeg række? Hej, hej. Hej. Nej, I skal ned, piger. Jeg skal komme Ja. Prøv igen. Goddag og velkommen til... Hvad er det, jeg skal sige? Om igen, ned igen, Nelle. Hvad er det, jeg skal sige? Dukke det. Nej, debatten. Sociale. Hej alle sammen derude! Hvordan går det? Hej. For søren! I er taler sammen! Det er min. Ej, hvor er du ulækker. Okay, når man kommer tilbage, kan man ikke se det. Ja, godt, piger. Okay.